Åh, man må lige på... Træk dem tilbage. Mido, træk dem forsvar tilbage, så kan du give bare midtbanen chancen. Sådan. Og så kigger du. Ryd op. Sådan. Flot bakker. Udmærket. Bag på. Og Mogens er en læger lavet. det er sødt, Frederik. Kom igen. عندك حق بس لا والله قوي بس Kom lige det sidste derinde, Rasmus, ikke? Det er vores. Shoot, amigo. Shoot. Ja, det er okay. Ja, med. Shoot, amigo. Milo! Slå den modsat! Sådan. Så det var han. Kom. Et. Ja, tak. Kom nu, Milo. Ramon. Det der, og Jakob. Kom igen. Du kan hjælpe ham. ده مش هو الولد ده اللي انا طلعته مش هو لا اسمه ميدن مش هو بس ده جديد انا اول مره اشوفه عشان kom bare. Kom ind. Kom nu. Kom med koncentrationsreaktion, ikke? Kig på bolden. Sådan. Kig på bolden. Sådan. Udmærket. Det er okay, spil. Yes. Håber ikke det der. Oh. Den. Ja, lad bare Milo tage den. Bare det nu. Koncentration med dig. Der skal være en venstre fod. Har vi ikke nogen der? Okay, Milo. Kom og bytte en gang. Kommer. Et det er okay, 2 det vil være rigtig godt. Ja, flot. ده اسمه ايه عندك ولا عندنا؟ لا ده عندنا. يبقى FC نوشيل النهارده هيلعب. Moranas. Vi spiller Moranas. Klokken 14. FC Nordsjælland. Nå, hvem har scoret? Nej, de spiller klokken 14. Nå. Hvem spiller mere i dag? Hvad siger du? Hvem spiller mere? Superliga. Jeg ved ikke. Jeg er bare medlem af FC Nordsjælland. Nå, Fanklub. Så får du en sms. Ja, hele tiden. Der sker noget nyt. Ja. Sådan, yes! Stift banen! Sådan, yes! Ej. Herude, der kan spille! De skal lære at skifte banen, ikke? Ja. Mido! اظهر اللي معاك كورة، اظهر له. ده فلاس. اظهر له، خليه يشوفك. يلا ميدو. Du løber, mens han skyder. Løb! Ej. Åh, jæl. Sådan. Kom nu, positiv.
Nej, jævnt. for helvede jævnt, mand. Må kende med faren der også. Vi får sgu travlt i weekend. Ja, offside. Godt set derinde. Jakob, kom nu med. Husk vores aftaler. Løb altså. Godt Mito, det er en fornøjelse der. Det er rigtig ud at hjælpe ham. Viljen er der. Ja. Er han ikke ny på holdet? Han der, jeg har ikke set ham før. Men der var en anden dreng. Der var en anden dreng, der røg fra anden hold til første hold i sidste år. Han spillede fantastisk godt. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Han var på samme størrelse, ikke? Nå, Jonas Thyge? Jeg tror, han hedder Jonas, ja. Ja, Jonas, ja. Han spiller fantastisk godt. Han vil jo spille, han vil ikke spille tredje række. Nå, vil han ikke? Jo. Det er Janus, du tænker på. Nej, du er Janus. Ja. Janus spiller med 91. Ja, det har jeg også hørt. Så Frederik er taget til Fagen. Igen? Ja. Ham skal vi sikkert spille mod. Det vil han åbenbart hellere. Spille i række 3 i Fagen. Nå. Snak sammen! Det tror jeg får ikke over på derinde i hvert fald. Nej, på første hold? Ja. Nej, det er al respekt for han har ingen lavdækker. God nok. Og så ikke, man kommer ikke på de der store super første hold, medmindre man har en helt speciel... Nej, han har jo prøvet det hele år, ikke? Ja. Men også noget, at vi får skroget. Tarra så. Der er der ikke med at tage 14 af. Nej. Det er godt billede. Direkte! Kom så nu! Lækker pind! Yes! Sådan! Lækker Mito! Ja, det er okay. Kæft, mand. Så skal der kredse over ham i aften, hva'? Ja. Det er også fortjent. Han skal spise stykke. Ja, Mito! Mito, det er en fornøjelse. Kom hurtigt tilbage, to. Godt spil det. Mito! Talata kør? Talata fedt. Nej nok. Kom ud, 3 minutter, kom. Altså presse. Ja, kom nu op for lidt ind af det, ikke? Så jæv! Altså, jeg tippede jo 4-0 inden. Ja, det Til hvem? meget vel. Til hvem? Jeg tippede 5. Kontra! Der står en sejt, Mito! Indlæg, Hjælper ham!